2, 1. Jeg tror bare, jeg generelt er meget nysgerrig. Den svage kraft af SO2. Transformation på CR. Jeg læser fysik, fordi jeg så alt for meget science fiction, da jeg var lille. Så vi måtte på noget til 137. For mig der var fysik det mest fundamentale, man overhovedet kunne spørge om. Så vores gamma på den der. Altså, jeg kan bruge til alt. Alt. Morgen. Elektromagnetisme. Jeg forsøger at lave plakaten.